velkommen til den her video. Nu har jeg shoppet noget hos Ben, og det er altså ikke reklame. Jeg har selv købt det. Jeg kan godt lide at købe noget til Malafie en gang imellem, som jeg ved, de bliver glade for. Og de er jo ikke så vildt med legetøj. Hvorfor er I ikke så vildt med legetøj mere? Fordi det er kedeligt. Ja, I gider ikke. Må jeg åbne? Som regel ikke kun noget for Ben, ikke? Med alle med fidgets og sådan noget. Nej, jeg åbner den. Vi tager én ting op ad gangen. Og er I spændte? Ja. Det ved jeg godt. Vi starter med Malle. Wow. Ej, er den gemmesæk den? Tak, mor. Er den gemmesæk? Ej, den der har jeg haft den. Må jeg se? Den har jeg haft den. Mor, er det slim? Altså, jeg havde haft den. Ja, det er slim. Wow. Det var ikke der til Sofia. Sofia. Min er lyserød. Og jeg har den der bare lyserød. Må jeg lige prøve at se den? Mor. Ja, undskyld. Jeg gerne vil kigge med. Det ser da sejt ud. Sæt dem bare lige ned. Det er ligesom om det er sådan noget slim, der skal nogle kugler i. Og far vil lave aftensmad, ikke? Det er okay. Må du lave en slim? Ja. Og vil du fortælle, at du har en veninde på besøg i dag, ikke? Hun er lige blevet hentet. Ja. Så, det var det med det slim. Jeg har taget hver sin farve. Vil du have en saks af mig? Nej, jeg vil ikke. Bare pas på møblerne, ikke? Vi ved ikke, nogen gange, så kan slimen godt være lidt tynd i det. Må jeg kigge for den op? Vi kalder på far. Han er stor og stærk. Vi kan ikke få den op. Vi kan ikke få den op. Og så kan vi... Der er sådan en her, og jeg har haft på min telefon. Ja, det her er den, og jeg har den her, og jeg har fået den her. Vil du bytte? Nej, vent. Sofia, vil du prøve at tage de kugler af det her op, vi kan putte i? Ja. Det er det, vi ikke lå fra. Ja, det er så meget vanvittigt, vil jeg bare lige sige. Ja, ja, jeg siger også, vi skal lige passe på stole og borde. Nej, jeg tror lige, du skal passe på. Jeg tror, vi tager det her her. Ej, hvad er det her? Jeg tror, vi tager... Og det er nok meget smart. Fordi ellers så skulle det på deres ovn. Sådan. Har du åbnet den før? Nej, jeg har ikke åbnet den. Du skal åbne den først. Det gør han også. Sådan. Det er ikke så nemt. Kunne der være en brugsanvisning på, hvordan man åbner den i det hele taget? Det er det, må jeg prøve. Det kan jeg da ikke åbne. Må jeg prøve? Til simpelthen for, at man ikke skal lege med den. Den er til pynt. Den er ikke for hverken. Fortæl, hvad det er for noget, Malle. Det er godt nok ikke slim. Det er helt vanligt. Vil du prøve at putte tingene i der med? Ja, men tror, der så det står kan... det slim der. Ej, det er lidt tyndt i dag. Det er mærkeligt, det er ligesom vand. Fordi ja, prøv selv at se. Der kommer ikke noget. Nej, I kan det ikke bare... sidde med det i hånden. Det kan I ikke. Nej, fordi så bliver man helt våd. Mærkeligt. Og, man... og hvorfor hænger de her to sammen som ligesom to briller? Jamen, jeg synes bare, det er mærkeligt, fordi der står altså slime, når man køber den. Nå, vi må se, hvad det ender med. Kom ud i det. Jeg fandt ud af, at det bare var vand, så det er sikkert bare til pynt. Men det kan godt være slime. Det giver ikke nogen mening. Jeg er ligeglad. Nej, men måske kan I bare have det til pynt, og måske kan man ikke putte det i fryseren eller køleskabet. Oh my god, mor. Nå, okay, det kan man ikke. Nej, det bliver til en isterning. Åh, ja, tænker så utroligt, men ej, det duer slet ikke. Nå, måske skal vi bare have det pynte på værelset, ej, for det ser jeg, meget flot ud. Tror jeg, den her. I don't know. Men det er i hvert fald ikke noget slim, vi lige kan lege med. Vi kan putte låg på og gemme den, ikke? Og så kan vi prøve at tage den næste ting. Kan du få dine perler ned? Nej. Okay, mor, nu skal jeg putte den her. Må jeg se, Sofia? Jeg kan godt lide, når der er sådan nogle bobler i. Må jeg lige få en serviet, når den bliver meget slimet af. Det er nok det første slim, når man gør sådan her. Men det er det ikke. Nej, men jeg er lige ved. Prøv at sætte den her. Så tager vi sådan... næste til. Nej, det der, der skal lige. Det er i hvert fald ikke rigtig slim, selvom vi tror. Man kan ikke så godt se, den der har på. Er I klar til den næste den ting? Man kan bedre se Malle som min. Er I klar til næste ting? Nej, vent, jeg er ikke klar. Jeg skal bare lige tage det. Nej, det ser også. Okay. Det ser også. Og næste ting kommer nu. Wow.
Mor, så er det mig, der skal starte. Surprise. Du må lige vente. Rolig, rolig, rolig. Oh my god. Surprise. Oh my god. Og jeg skal starte med den. Eller er det den samme? Det er det samme. Okay, så må jeg lige med kigge. Jeg tror, det er Bens slik surprise, faktisk. No. Eller, måske er det ikke. Nej, jeg er det ikke. Ej. Ej, du vil meget til det høj. Jeg sagde det ikke, så var der, der kiggede. Du sagde... Det er lige meget, Amalie. Nu kigger du på dit eje. Ja, ej, det er ikke det samme farve. Nej. Min er omvendt. Amalie, det er pludselig det samme, bare omvendt. Ej, mor. Det er sådan en surprise, for man ikke ved, hvad der er i. Så må vi se bagefter. Wow, der er der mange ting i. Wow, det er sjovt. Det samme. Ikke det samme farve. Nej, det tager heller ikke. Og heller ikke den samme farve. Ej, nu tager vi lige og kigger. Vil du bytte med den fine fra regnbuepappen? Ja. Yes. Hey. Jamen, jeg har aldrig nogensinde haft nogen regnbue. Er det rigtigt? Jeg har ikke nogen regnbue. Nej. Nå, nej, jeg har fået sådan en minipappe. En minipappe? Ja, jeg har fået nogle regnbue. Prøv at se det. Nå, det er den samme. Men vi er, ikke det der så ved de her, det er så sådan så tunge. Men hos dig er det penge, der er deroppe. Ja, det ved jeg. Det har det faktisk. Ah, det er så sjovt, at man sådan en surprise bag. Jeg tror, jeg skal bruge den saks. Sådan her. Må nu åbne den. Ej, jeg skal bruge en saks. Ja, rolig, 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 rolig. Stil og rolig med den saks. Må jeg gerne sige noget? Ja. Tak. Selv tak. Det er godt, I blev glade. Men der er jo mere til jer bagefter. Ja, den skal man så nogle her. Er det rigtigt? Jeg gerne være en saks. Ja. Ej, hvad fik du? Ej, Sofia. Jeg fik så en her. Er det en bananskrab? Ups, jeg skruller. Ej, det ligner sådan en pup, der er lang. Det ligner en pup, der er lang. Ej, der er bare luft i netop. Det er en banan, Sofia. Ej, der er sådan noget agtigt. Nå. Er det sådan en stressbot-agtig? Jeg synes, den ser sjov. Okay, så putter vi skralden på igen, så den er meget svært. Ej, jeg får en mars. Ej, skal bytte? Ej, din er også sjov, Malle. Det er en mars. Nej, en majs. Nej, en majs. Jeg prøver din før. Jeg prøver din. Jeg skal bare lige ud. Det er det samme. Din er bare mega hård. Det er lidt ligeglad. Jeg synes også, det er en sjov sådan en banan, man skralder. Det er svært at vælge, ikke? Jeg synes det er svært, nej. Din er alt for hård. Jeg kan overhovedet trykke den. Nej, så hård er den nu heller. Ja, det er på grund af, hvad har I mere fået? Så vil jeg gerne få den. Mor, jeg sætter den lige pænt op. Mor, nu skal jeg. Ja. Ja. Sådan. Sådan. Hvor er saksen? Sådan. Og sådan der. Og sådan. Jeg får den i rød. Sådan. Wow, den er flot. Jeg får den i gul. Ja. Hvorfor sagde jeg, at jeg havde fået den i rød? Ej, skifte farve? Ej, din er ikke et rød. Ej, så er den allerede ved at gå i stykker. Er den? Jeg prøver at se den her helt oppe. Nå, kan du godt lide? Sådan er det altså nogle gange med ting, altså, man køber. Altså, lige lidt springer den. Sådan er det nogle gange med ting, man køber, ikke? Måske kan du tage at klippe i den. Nej, jeg har ikke gjort noget. Jeg har klippet deroppe, hvor du også gør. Nej, så tager jeg den her. Må se, så før. Okay, den er altså godt nok så. Må man spørge, den ikke springer helt i kanten. Den er sjov, den her. Hvordan får man den der til at gøre? Åh, du skal bare trykke sådan her. Gud ja. Ej, den er også flot i den farve, Malle har. Jeg kan bedst lide min cherry. Jeg kan bedst lide min. Hvordan er min anden shop? Og den er god, så den er lidt dårlig. Prøv at se. Nu ligger det lækker der lige rigtig pænt, ja. Væk med papir, ikke? Men nu er det sådan nogle her. Nå, prøv at se. Jeg skal lige se, så vil du lige lege med den igen? Du skal altså aldrig så det væk. Nej, nej. Jeg vil gerne have til at begge prøve at følge med. Men der er så mange spændende ting, så det er svært. Nå, det er sådan nogle. Ej, de er sjove. Dem har du også haft før, Malle. Jeg har dem allerede. Nej, mine er væk, så er det godt, jeg fik mine. Så stiller jeg den der. Ja, så kan du lægge alle affaldet herovre, Malle, så kan man bare se alle de ting, du har fået. Må jeg prøve den lille poppet? Nej. Selvom du er ved at sætte det. Altså, jeg synes, det er sådan sejt, at man bare får for mange ting for. Ja, det synes jeg. Ja, så vi vil gerne ønske jer nogle flere surprise bags. Ja, for det er med de der. For det første ved man ikke, hvad det er i, og så får man shoppet for sygt mange kroner, selvom det ville koste mere, hvis man selv købte det. Ja, det tror jeg, du er ret i. Jeg tror, det koster 100 kroner
for en surprise bag. Og så er der det her armbånd, jeg fik i grøn og blå sidste gang. Ja. Og hvad? Wow, du har da rigtig gjort det flot her, hva' Sofia? Nå. Så er der ryddet op på dit bord. Nå. Ej, kan den stå der? Må jeg godt lige prøve det med her? Ja, selvfølgelig. Men mor, så må vi altså ikke rykke til det her. Eller vent, jeg tror lige, at jeg tager den ned, og så rykker jeg den her. Rundt, så venter det ikke. Det er sådan noget, jeg skal flytte den. Det er sådan noget magnet nu, ikke? Ja, det er magnet. Mor, nu skal jeg ikke rykke til det. Nej. Så. Det ser flot ud. Vi venter lige på, om alle er med. Jeg er færdig med alle. Jeg skal bare lige prøve din poppet. Rent faktisk havde jeg fået den der, men nu den er også jeg med det. Hvordan jeg gad ikke hende. Jeg synes, den var mærkelig. Den er så fin. Værsgo, Malle. Er I klar til næste ting? Nu er det Malle, der skal starte. Har jeg ikke lige startet? Jo. Mor, det var rent faktisk min tur. Ja, nu er det din tur. Ja. Værsgo, Sofia. Værsgo, Malle. Ej, nej. Ej, prøv at vise, du har fået en numse. Jeg har fået... Jeg får ham af. Ej, jeg får Pikachu. Må jeg se din, Malle? Jeg får Pikachu. Ej, mor, og havde numse. Du ikke også sådan nogle andre af de her? Jo, må jeg lige prøve, prøve at vente den om, så jeg kan er se numsen. Er det ikke lidt der mørke? Jo, og så kan du sætte den på din telefon. Ej, det er sjovt. Ja, og du skal bare klippe den. Men det sidder sjovt. Jeg har planer om at få et nyt telefon. Ej, mor, jeg skal have min telefon. Ej. Ej, hvor er det sjovt. Altså, telefonen, ej, det ligner seriøst numse. Mor, jeg tror, jeg gemmer dem, på grund af, jeg vil gerne have et nyt kort. Ja. Og så kan man trykke på numserne. Mor. Ej, Malle. Mor, jeg piller den i numsehullet. Ej, Malle. Ej, det er altså noget sjovt legetøj, det synes jeg virkelig. Er I klar nej, til nej, næste? Ikke, nej, jeg skal bare lige sætte. Selvfølgelig, Malle. Malle vil også lige stille det pænt. Jeg kan slet ikke se de der ringe, hvor man snubber. Rundt, der skal lige holde på de der. Ja. Når du finder din mobil, skal den så sidde på mobilen? Ja, en af dem, og så den anden skal sidde på min tablet. Sådan. Det bliver sejt. Mor, hvad med nu? Ja. Du skal bare lige smide noget papir heroppe af, så der ikke der ruder over ved dig, Malle. Jeg synes bare, der er ikke så meget plads hos Malle, Brune. Jeg har sat mig der. Ved du hvad, det ser så fint ud. Er I klar til næste par? Ja, det er lige meget. Hvem er det, der skal have fået først? Malle. Værsgo, Malle. Det er det, jeg havde ønsket. Ja, det er også det, jeg havde ønsket mig. Mor, kom nu. Er det de her forskellige farver, eller er det det samme? Og værsgo, Sofia. Jeg tror også, jeg fik sådan. Ja, det tror jeg også. Men det ved I hvad? Jeg tror, det er fordi, vi har en kasse med i soveværelset. Han har sendt to kasser. Nå. Så vær lige glad, at du kommer senere. Må jeg blive helt skuffet? Ja. Fordi jeg har altid ønsket mig. Det ved jeg. Og jeg blev godt sådan helt skuffet. Jeg har en kasse til hende i soveværelset. Så jeg blev godt sådan. Så der ligger din nok i. Nej, det er den anden. Det er sådan en tastatur. Må jeg lige prøve med? Jeg får en is. Man kan ikke poppe den her. Nej, det er det, man kan ikke poppe den her. Det ville være fedt, hvis man kunne. Ja. Der står alfabetet på, så er der så... Det er altså ikke alfabetet. Så er der bare der, hvor man skal have en lektion med alfabetet. Det er bare tastatur, altså. Nå, der står så alfabetet. Tak, mor. Selv tak. A, B, C, D, E, F, G. Mor, nu skal jeg se, hvordan det ser ud på den anden. H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu skal I høre det. Åh, oh, du lyder godt, mand! Prøv lige at høre på den her, jeg skal bare lige... Sejt tastatur. Prøv lige at høre på den her. Malle er ved at skrive på sit tastatur, leger vi. Prøv lige at høre på den her. Ej, det er sejt. Prøv, den her, den kan ikke engang gøre. Jeg lytter. Prøv, så lyt. Jeg lytter. Nej, så skal du lige sige det. Prøv det her. Ja. Ej, det lyder godt. Næste ting. Hvem har en yndlingsfarve, der er gul, og hvem har en, der er blå? Jeg har en. Mor, hendes er grøn. No, whatever. Nå, ja. Hvem skal have først? Nej. Okay. Og min lille far er gul. Jeg vil gerne. En gul robot, som vi så skal samle. Malle? Det overgår jeg så ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er en robot, du så skal samle. Jeg tror, det er en robot. Men hvor er ja, ja, vi skal bare lige se. Den hedder... Og jeg får en bi. Det byg din egen robot. Jeg skal se bagpå. De får vi fan. De søde følgere. Hvor er det min? Ej, den er sej. Det er som om, den kan et eller andet. Ej, jeg tror, den kan gå. Så ja, det tror jeg også. Der vil jeg sende den efter bagen, når hun sover. Nu kan hun bare høre, at der er noget, der går. Den er creepy.
Ja, ja, den er ikke sjov, Maja. Det er sådan lidt creepy med hans kæmpe store øjne. Det skal vi da samle bagefter, ikke? Yeah. Ja. Kom nu, kom nu, kom nu. Er jeg klar til at blive? Og så er det Malle. Det er Malle, det er Malle. Værsgo, Maja. Thank you, Maja. Så er det mig. Og værsgo, Sofia. Nå, det er gloppet. Det er gloppet. Nå, det er altså bare luft i. Er der? Ja. Er det sådan, du har lyset af mørket? Nej, det er bare et blubbel, så det er sådan nogle... Ja, mor, der burde jo være sådan lim i. Ja, ja, men vi har jo en kasse til dig, inden jeg har købt... Lim, det er der altså ikke. Jeg har købt to kasser, så vi har en kasse mere. Nå, dem der, de der med lim i. Jeg tror bare, det er meningen, de skal lyse i mørket, Sofia. Åh, den penge lyser ikke, Malle. Ej, hvor føles de godt. Jeg tror bare, de skal noget lys. Ja, ej, hvor føles de godt, Sofia. Mor, du skal lige... Mor, du skal lige se på den lejr. Ja, jeg lytter lige. Okay, du skal se på den lejr på. Okay, så nu har jeg gjort det den der vej, og så gør jeg det den der vej. Og så skal jeg se, hvor mange... Og så skal jeg prøve hele tiden at gøre det fra siden af. Så. Nej! Det var god, men jeg synes, det lyder bedre på den anden side, Malle. Yeah! Hvad er det? Det er på grund af, at jeg ikke kunne poppe den sidste på grund af, den er ikke sådan, hvor man kan gøre det skråt. Ja, nå, nu er vi snart ved at tømme kassen. Hvem skal jeg først? Det var Malle. Nå nej, det er mig. Det er Sofia. Jeg blev lige tvivl. Sko, Sofia. Ej, hvad det? Nå, ej, hvor er det så? Det er pup. Ej, det er ikke din. Det er din, der er god. Wow. Den er grøn. Tak. Wow. Ej, mor, kan du lyse mørke? Jeg ved ikke rigtigt. Åh, pum. Må jeg se din palle? Det kan ikke lyse mørke. Er den blød? Ja. Den er meget... Ej, den er ret cute, ikke? Nej. Den er vel så sød. Jeg lavede mor. Ja. Ej, der har lavet en kæmpe smule. Vi har åbent munden. Så er det Malles tur. Nej! Værsgo, Malle. Thank you, mor. Og en ting til Sofia. Og en ting til Malle. Så er den tør. Ja, det er mig, der sagde. Så er den tør. Åh! Wow! Det er sådan nogle rør. Okay, så det er bare lidt svært at samle. Ja, okay, så svært er nu her. Ej, det er sejt. Så kan I... Ej, det lyder sjovt. Du skal bare sådan gå tæt på, Amal. Ja, det ved jeg godt. Så. Mor, er du klar? Ja. Wow! Det lyder sejt. Mine er allerede bøjet. Hvad er det lige meget? Det mener jeg, det er den her. Må vi have min? Ja. Det lyder virkelig, virkelig, virkelig sjovt. Skal vi gøre det på samme tid? Jo, I kan prøve på samme tid. Jeg er ikke klar. 3, 2, 1 nu. Ej. Nej, wow, det var sjovt. Mor, jeg skal bare lige ind med den. Hvad sker der, hvis de svinger lidt rundt med den op i luften? Siger den så nogle lyde? Nej, det er ikke, fordi man skal gøre den her. Svea, er du klar? Nej, Mona, jeg gider ikke. 3, 2, 1. Den er sej. Hold lige, hun har ikke nogen. Men ved I hvad? Nu tror jeg, vi skal spise farvel og mad, og så skal vi samle, lyt lige hvad jeg siger, så skal vi samle de her. Ja, var det ikke nogen gode ting? Jo. Men der er en kasse mere til, at vi gemmer til i morgen, når I kommer ind fra skole. Hvad vil være flaskens mad? Fordi prøv at høre her, der er kæmpe surprise med slik i forbindt, og det har vi ikke prøvet før. Og det er også rart at have noget at glæde sig til. Kig lige på mig, Sofia. Det er rart at have noget at glæde sig til i morgen. Ja. Så nu er vi taknemmelige for det, vi har fået. Ikke også, Pia? Ja. Meget glad og taknemmelig er det. Så kan I sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Hej, hej. Husk at abonnere. Det er så vigtigt at abonnere. Fordi når vi når 50.000 abonnenter, går vi live med jer, og så er der præmier på højkant. Og husk at like videoen, hvis I kan lide den her video, så laver vi mange flere af den her slags videoer til jer. Ja. Hvad sker der? Den er lavet lort. Ja, for svært. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.